Hej og velkommen til Ballroom Fitness. Jeg hedder Elisabeth, og det er Esbern. Ballroom Fitness er et helt nyt koncept, vi har udviklet, hvor man lærer ballroom dance, det vil sige de klassiske standard- og latinamerikanske danse, men man lærer det ligesom i en aerobic, en fitness team. Faktisk så behøver man slet ikke nogen dansepartner. Og faktisk så behøver man heller ikke nogen dansekjole og dansesko. Du behøver bare dig selv og være frisk på at prøve noget helt nyt, nemlig ballroom fitness. Og du behøver ikke gøre det alene, du kan sagtens have dine venner og dine træningsmakkere med på dansegulvet også. 2, 3, cha cha cha, 2, 3, cha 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 tilbage, cha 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 frem, cha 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 tilbage. Super, det bliver vi bare ved med, det er altså vores grundtrin, vi har gang i her. Et chaché mambo, et chaché frem og pendul, vi siger sving, et chaché sving, et chaché sving, et chaché sving og grundtrin igen. 2 grundtrin, 3 grundtrin og 4 grundtrin og pendul, 1 chaché, 2, 1 chaché, 3, og når det er på venstre, så starter vi bagved, tilbage, og I kan dreje det 2 og 2, så bliver det rundt 2, 3, rundt 2, 3, rundt 2, 3, halv omgang forlæns, og så en halv omgang baglæns. Så det er forlæns ud og baglæns hjem. Prøv igen. Forlæns ud og baglæns hjem. Ja. Og chaché. 1 chaché, 2 chaché og drej. Forlæns ud og baglæns hjem. Ja, bare en halv omgang. Grundtrin. 1 chaché, 2 chaché, forlæns ud. Hele tiden bløde, lækre bevægelser. Rigtig godt. Vi prøver at tage et trin mere. Prøv at samle fødderne og gå til siden på 2, 3. Samle på 4, 1.